God morgen, venner. Så sidder vi sgu på et fly på vej til Kona, en af de hawaiianske øer. Og i dag, der er det rigtig, rigtig spændende, for vi ved ikke, hvad vi skal. Vi har en dejlig ven derhjemme, Krille, Christian, a.k.a. Mester C, a.k.a. Bebop Jensen Jr. Han har simpelthen skrevet til os, at han vil give os en lille overraskelse, så han har betalt for noget fly og noget hotel og noget transport. Så vi skal bare tage flyet her til Kona, så når vi lander, så står der en eller anden gut med et skilt, hvor Christian han siger, at vi vil helt sikkert kunne genkende, hvad der står på det skilt, og at det er til os. Og det er det eneste, vi ved. Vi ved ikke andet. Så vi aner ikke, hvad dagen kommer til at gå med. Så meget, meget spændende. Et lille overraskelseseventyr her på Hawaii. Spændende. Jeg glæder mig. Jeg har jo en lille mistanke om, at det godt kunne være, at Mester C ham selv, han bare stod i lufthavnen og var klar til at tage imod os. Det kunne han nemlig godt finde på. At tage halvvejs rundt om jorden for at overraske os. Han er nemlig en dejlig ven. Så vi får se. Meget spændende. Meget spændende. Hej. Thank you. Så er vi lige landet. Nu bliver det spændende, om vi skal ud og sige hej til Mester C. Eller om der rent faktisk står en fremmed gut med et eller andet grinerens-skilt. Vi får se. Der står et gut med et skilt derovre. Hvad står der for det? Susie Cohen. Det vidste jeg også, hva'? Fedt at baggage claim er sådan herude. Ja. Nå. Susie Cohen. Jeg kan slet ikke se nogen sammenhæng, så det kan sgu ikke være ham. Nå ja, Krille havde sendt lokation jo tidligere der. Jeg havde sgu da glemt, du havde sendt lokation, B. Der går vi hen nu. Går vi hen med det samme. Må vi se, om vi kan finde ham gutten der. Han var ikke lige her, men vores ven Krille, han har sendt en lokation, vi skal gå hen til. Det havde jeg glemt. Går vi hen til den. Landed on the sand with my suitcase in tow. Sunset painted skies put on quiet. Der står nogen og gemmer sig derinde. Hvor er det fedt. Hvor er det sygt. Ej, for helvede, B. Hvor er du god, mand. Hey, buddy. Hvor er det fedt. Fuck, hvor grineren. Hej, Zelensky. Hvor er det grineren? Jeg kender dig jo, B. Jeg kender dig jo. Jeg tænkte nok, at du godt kunne finde på det. Prøv at høre, I har gjort det så svært for os. Ja, jeg ved det godt. Jeg ved det godt. Lokation fra, og det var derfor, jeg spurgte jer i tidligere morgen. Ja. Har du også slået din fra, eller hvad? Jamen, han er kun på wifi, så jeg kan ikke se Nå, ja. Så har I så mange planer. Ja, vi har gjort det fucking svært for jer. Og så skulle vi ikke til Kona alligevel. Ja. Det havde vi ikke lige råd til at... Ja. Fuck, hvor grineren, mand. Jeg tænkte fucking nok. Godt se jer, mand. Ja, det kan sige ja. Nå, velkommen til Big Island. Ja, tak. Jo, tak. Fuck, hvor fedt, mand. Ej, I ved slet ikke, hvad vi har set i går. Fantastisk. Nej. Lava. Ja. Rigtig lave. Den er udbrudt nu. Er den det? Fuck, hvor sindssygt. Så vi... Prøv at se her. Wow. Prøv lige at se dem. Hvor ser det sygt ud, mand. Har I så I det der? Ja. Fuck nu af. Det er Fuck, præcis hvor er I heldige, det mand. der. Altså sådan, jeg gerne vil se. Det er jo det, man vil se, når man snakker vulkan. Prøv at se om aftenen, hvordan det så ud. Ja, det ser nemlig sindssygt ud. Nå jo, de er blevet gift. Ja. Og jeg er blevet gift. Fik I gjort det hos... Fuck nu af. Det har vi også. Ej, hvor sindssygt. Ja. Hi, Christian. Take this woman, Christina. Is it Christina? Selena. Wrong woman. Yeah. I, Christian, take Selena to be my lawful and wedded wife. Take Selena to be my lawful and wedded wife. And do you promise to love her in sickness and in health, in poverty and in wealth, until death do you part? I do. And Chris, Selena, right? Yeah. Selena. Repeat after me. I, Selena, take Christian to be my lawful and wedded husband. I, Selena, take Christian to be my lawful and wedded husband. And do you promise to love him in sickness and in health,
in poverty and in wealth, in the bad and the good, until death do you part. I do. Do you give this ring as a token of your love to her? Yes. Okay, you can put it on. And do you take this ring as a token of your love for him? I do. Nice. It's a pretty ring. It is. Do you give this ring to Christian as a token of your love for him? I do. And do you take this ring as a token of your love for her? Yes, I do. Okay, you can put it on. Nice. Having pledged your faith and love for each other, and having sealed your solemn marital vows by giving and receiving the rings, acting in the name of the authority given unto me, I pronounce you husband and wife. You may kiss your bride. I present to you Mr. and Mrs. Christian Butler. Fuck, hvor vanvittigt. Hvor der skete så meget. Så du mødte ham rent faktisk? Ej, Ej, hvor sindssygt, Vi Bæk. var til 2 gudstjenester hos ham, ja. Ej, hvor er det godt, mand. fedt. Ja, vi kommer også med på alle hans shows online og Fuck, nej! alt muligt. Ej, hvor sygt. Og så har han stået der og vid jer. Ja, Fuck Ej, hvor nu fedt, af mand. med jer, mand. det er, jeg har kørt 3.000 kilometer på det nu. I er hjernet afsted, så. I er hjernet afsted. Vi er fløjet afsted. Var det en hård flyvetur? Var I trætte? Nej, jeg fik opgraderet til business. Fuck nu af! Okay. Ja. Man ligger ned og alt muligt lort. Ja? Okay, så har det ikke været hårdt. Og så sad du alene, eller hvad? Ja. Men det var fordi, jeg... Filmer vi? Ja, jeg har filmet lige siden, at vi kom ud af lufthavnen. Ja. Hej, bloggen. Ja, bloggen. Skud ud. Skud til Oom, skud til Basse. Alle sammen. Ja. Ligner ikke sådan en, den der forringelse her? Jo, det gør det faktisk. Og jeg har slet ikke set den. Er det din ring, sådan en, den der? Ja, okay. Hold da op, B. Du har også flot. Den er fandme flot. Så mener man det, ikke? Fandme flot. Og må jeg se dine ben? Man siger også, at det gør lidt Stilet, mand. Ja. Og lige oven på korset. Ja. Ja. Stilet. Så er vi sgu blevet hentet af vores kammerat og hans kæreste Zelensky. Kone. Kone, ja, det er rigtigt. Ja. De er fucking blevet gift. Totalt sejt. Ja, you heard it here first. Ja. Og nu er vi landet her på hotellet. Nu er vi sgu landet her. Nu skal vi lige se, hvor vi skal tilbringe vores tid. Ej, man kan godt se, at det her resort, som vores venner de bor på, det er lige en upgrade i forhold til det, vi er vant til. Og det er det bare. Det er fucking nice. Sådan et her hotelværelse har vi kun oplevet én gang, og det var kun fordi, at flyet blev aflyst, og at flyselskabet skulle indlogere os et sted. Ja. Fuck, hvor nice. Det er den anden kugle. Og så rygebanen, den du spurgte. Den jeg spurgte om. Ja. Så er vi på vej på eventyr. Ja. Med CC, kom. Fortæl lidt om, hvad er det, vi skal nu her? Det, der skal ske nu, det er, at vi skal ned i vores jeep, og så skal vi sydpå, ned på sydkysten af Big Island, hvor vi skal besøge nogle strande, nogle grønne strande og nogle sorte strande, og se nogle syge dyr, måske delfiner. Og ja, så er resten op til fortolkning. Ja, lige præcis. Fuck, det lyder også bare fucking nice. Ja, vi skal lige have iskaffer. Filmer den også nu? Ja. Hej. Hej. Hej, bloggen. Hey, hey. Hej, Det er bloggen. lidt tis. Vi er ankommet til Op på det. Hunanu. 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 Og vi skal hen til Green Sand Beach. I mange videoer bagud, men jeg gør mit bedste. Så skal I lige nå en lille snap her. Prøv at spille det igen. Er det ikke noget? Jeg har bare glemt det. Videoer bagud, men jeg gør mit bedste. Så kan I lige nyde en lille snap her. Jeg har set så mange gange. I er mange videoer bagud, men jeg gør mit bedste. Så kan I lige nyde en lille snap her. Så har Krille og Selena skulle kørt os herud til der, hvor vi skal begynde en hike hen til Den grønne sandstrand. den eneste grønne sandstrand i verden. Den skal vi hen og se nu. Det er oliven. Oliven er en type af grøn.
Når man står og kigger ud over det der, ser sgu meget sejt ud. Det skal sgu da ikke grøn. Nej. I er sur. Cecilia! Skynd dig ind, mand! Vi er i Hanstholm nu her. Det er lørdag, og det stormer helt vildt. Vi skal sende her fra med TV2-vært. Cecilia er nødt til at ud og mærke, hvor dybt der er der, hvor hun skal stå. Hej! Cecilia! Skynd dig ind! Skynd dig ind, mand! Hurtigt! Hurtigt! Hej! Sådan. Kan I fedt? Den er så sej, den her stak. Den er også så lang. Så er vi sgu ude på en god andre tur. Ja, det ser fucking sejt ud. Det er sygt sejt ud. Det store lava-klippe, der bare er i gang med at implodere. Ja, wow. Og til dem, der ikke ved det, så betyder det, at den bryder ud lige om lidt med lava. Det var det, min mening. Nej! Så kom vi sgu frem til den grønne strand. Ja, den kan I ikke se på kameraet, men Men den er her altså. det ser rimelig sejt ud. Ja, okay, det ser også ud som om det er lidt sejt at komme ned til den. Det er totalt sejt. Det ser sejt ud, ikke? Ja. Ja, så med tungen der. Ja. Det ligner seriøst det ligner en anden planet. Det er totalt nice. Der kommer. Hvor så sejt, mand. Så ikke en fed vej, du har fundet, Bæk. Ja, godt, du kan spise så meget. Ja. Hvad skal det betyde? Hvad fanden, Selina? Hvordan fanden gjorde du det? Så ser det sejt ud, det der. Ej, der kan røven ikke passe ind. Dagligt sagt. Fuck, det er sejt, mand. Man kom ned der og så det. Nej, det tror jeg Kom, Emil. Synes du ikke, det er som om, vi simpelthen kommer ud? Nej. Det gjorde jeg ikke. Fedt. Wow. Det er sgu da grønt, mand. Det er sgu da grønt, mand. Prøv at se, de går næsten i et med Selinas sko. Ja, hvor er de? Hvor er de? De er væk. Prøv ikke, du skal hoppe i vandet. Prøv lige at se det der. Jeg vil lige blive smasket lidt over mod klipperne der. Bang. Kan du ikke bare døbe dine fødder eller et eller andet? Landed on the shore with the sun so bright. Thought I'd be alone in the silent light. But there they stood with a cheeky grin. Christian and Selena, let the fun begin. Oh, Hawaii, you had me fooled. A surprise so sweet, it's way too cool. With friends by my side, we'll roam the blue. Adventures calling, just us three crew. Lad nu være med at dø! Jeg tror, de overlever. Det kunne have været der stod. Okay, den der. Fald på scenen der. Det er sgu meget sjovt. Ja, så står vi sgu her. Vi er i gang med at tage lidt tøj på. Så er vi klar. Ikke Emil? Mega klar. You had me fooled. A surprise
sgu meget sjovt lige at være i vandet. Så er det bare op igen. Så det er fucking seje. Hvorfor lugter der brændt? De lugter af brændt hår. Åh. Kan være, det er noget dårligt weed, vi har fået. Nej, det tror jeg ikke. Nej. Jeg synes, det er mine nye shorts. Jeg synes, de er fucking fede med. Tak skal det have. Det er 100%. Der er 100% Mars-vibe. Og det ved jeg. Jeg har været der. Har været på Mars. Det ser sådan ud præcis på en fakt. Og ja, hvor er det støde, det der sand, mand. Ja, og vand er vådt, ikke? Hvor er det vandet, det der vand. Gør ting våde. Vand er ikke vådt. Er det ikke? Nej, der Sådan, er en eller anden sådan stor diskussion. Hvem har den diskussion? Ja, fordi det er jo et definitionsproblem. Ja. Altså, Men det er dumt jo. Jeg har jo snakket sådan noget lort. så diskuterer man rigtig det, om vand er vådt. Det er vådt. Vand er altid vådt. Det gør jo ting våde. Ja, men hver vandmolekyl i sig selv har jo ikke vand på. Det er jo bare en masse vandkulimylder, der så... Kulimylder! Her. Ja. Vandkulimylder. Skal vi lige runde hiken af og den grønne sandstrand her med, hvad der ligner at være en rimelig flot sol derude. Wow, den er flot. Den er sygt flot. Kom nu! A story, every breeze brand new. Oh, Hawaii, you had me fooled. A surprise so sweet, it's way too cool. With friends by my side, we'll roll the Hvad er det vildt? Hvad sker der? Jeg fik... Fik du ham?